Der er så mange. Jeg er et julebarn. Jeg elsker jul. Jeg glæder mig så til jul. Juletræet var allerede kommet op den 20. november. Bedste julemænd. Altså det må være, når jeg var lille, så var det fordi, at min morfar, han er fra USA. Så, og de holder jul den 25. Så var det sådan noget med, at når vi holdt jul ved dem, så fik man gaver både den 24. og den 25. Fordi den islandske julemand kom den 24. Og så den julemand fra USA kom den 25. Så det. Men ellers er det for mig nu her, så er det bare de der julemænd, som man får. Altså det der med at hygge sig med familien, spise god mad og få nogle gaver osv. Altså det bliver, man bliver ikke træt af det. Så det er sådan, det er, som jeg har at sige.